Trevor Trangrove! Wow, det er godt, vi kom tidligt, for det ser ud som om hele skolen er her. Ja, det er da klart en opfinderworkshop med selveste Dr. Trevor Trangrove. Ja, selveste Dr. Trevor Trangrove! Din puls er steget til 119 slag per minut. Det indikerer enten uregelmæssig hjerteslag, ekstrem stress eller... Begejstring. Baymax Dr. Trangrove er ligesom en forsker-rockstjerne. Han er okay. Er en mandlig forsker at være. Helt ærlig, han er instituttets mest berømte gamle elev. Han var Tadashis idol. Der vil ikke være nogen Baymax uden Trangroves gennembrud inden for kunstig intelligens. Jeg skal bare have en autograf på Tadashis bog. Jeg har hørt, at han nogle gange udvælger nogle studerende, som han vil arbejde med helt alene. Vi ved vist begge to, hvem han vælger i dag. Ja, det tror jeg også. Oh, tak, Hero. Så er vi enige. Hvem er klar til noget videnskab? Mig! Ham her har forstået det. Hvad er dit navn, lille ven? Hiro Hamada, og jeg er kæmpe fan. Her, tag en sportsdrik. Lille ven. I det mindste fik jeg en autograf på. Til Hiro. Godt, elever. Der er en kø. Jeg uddeler jeres armbånd et ad gangen. Beklager, herr Hamada, men Dr. Trangrove gav strenge ordre om, at denne begivenhed har en aldersbegrænsning på 16 år. Hvor ærgerligt, Kiro. Professor Granville, det er ikke fair. Jeg er elev på skolen ligesom alle andre. Bortset fra, at du er betydeligt yngre. Men frygt ej. Jeg har arrangeret, at de kan være assistent på en lige så prestigefuld workshop. Så det er Wawa Juhu-tid! Yeah! Wendy Wawa. Wendy Wawa! Hey, jeg får en idé. Lad os synge Wendy Wawas Wawa Juhu-sang. Jeg er glad for din videnskab. Se helt nye afsnit af Big Hero 6 TV-serien på Disney Channel. Og find flere sjove videoer på vores YouTube-kanal eller i Disney Channel-appen.